Det her er studieblok 2, læreprocesser og evaluering. Det er lavet af Kent Christensen, Christoffer Dahl Hesche, Tobias Christian Vermund Christiansen og Christoffer Mønchov. Vores opgave er opdelt i 2 faser. Første fase, som er A, B og C, er et fiktivt undervisningsforløb, mens fase 2, som er D'eren, er egenfærdigheder, hvor vi fokuserer på fodbold og redskabsgymnastik. Når man snakker om læreprocesser, er der 3 områder, man kan fokusere på. Disse områder er læring i bevægelse, læring om bevægelse eller læring gennem bevægelse. I vores undervisningsforløb har vi både fokus på læring i bevægelse og læring gennem bevægelse. Læring i bevægelse omhandler en generel kropslig kompetence og omhandler de idrætslige færdigheder, der både knytter sig til forskellige idrætsområder, f.eks. boldspil, gymnastik, dansk og atletik. Vi beskæftiger os med gymnastik og elevernes kropslige kompetence, hvilket underbygger påstanden om, at vi arbejder med læring i bevægelse. Læring gennem bevægelse i idræt kommer til udtryk ved, at idrætsfaget kan give eleverne mulighed for at udvikle deres kommunikative og sociale kompetencer. I vores undervisningsforløb kommer disse kompetencer til udtryk ved, at eleverne skal samarbejde og støtte hinanden. Spørgsmål B. Jeg vil her fortælle jer lidt om det undervisningsforløb, vi har planlagt fra 4. klasse, hvor at de i idræt skal lære at lave henholdsvis frøen, hovedstand og håndstand. Vi snakker altså om området kropsbasis. Vi har derfor taget udgangspunkt i trinmålene efter 5. klasse og lavet nogle læringsmål. Indenunder emnet kropsbasis har vi valgt: eleven kan skifte mellem balancen og ubalancen i bevægelsen. Det betyder, at det læringsmål, de skal opnå her, det er at kunne udføre frøen, hovedstand og håndstand. Indenunder redskabsaktiviteter, samarbejde og ansvar har vi så taget: eleven kan deltage i enkelte modtagninger, og eleven kan udvise hensyn og tolerance i idrætsaktiviteter, der indebærer kropskontakt. Og som det sidste, eleven kan udvise ansvar i idrætsaktiviteter. Her er det konkrete læringsmål, at eleven skal kunne tilpasse mængden af støtte til en klassekammerat, samt kommunikere præcist om hinandens behov og grænser, under det man så kalder at støtte eller modtage hinanden. De læreprocesser, vi så vil sætte i gang, det er både det, der handler om skolastisk læring og mesterlæring, og så prøve at få princippet refleksion i praksis i gang. Kort fortalt er den skolastiske læring en kognitiv, refleksiv tilgang til det at lære. Som jeg har eksemplificeret her med bøgerne, betyder det, at man prøver at læse sig til eller få forklaret, hvilke idealtilstande der er for den bevægelse, man nu skal lære. Man prøver altså at forklare det rette kropsbillede, det vil sige de ting, man skal være opmærksom på, når nu at man udfører bevægelsen, og den måde, man skal være bevidst kontrollerende sin krop. Det kunne eksempelvis være, når man skal lave en hovedstand, at underviseren fortæller, at du skal danne en trekant med hænder og hoved for at få mest mulig balance. Inden under mesterlæring tager man så udgangspunkt i en mere erfaringsbaseret tilgang. Her der er det kropsskemaet, der især bliver forsøgt påvirket. Der kan man sige, at det er en måde for underviseren at prøve at overføre sine egne vaner til eleven. Og eleven skal ligesom så danne sig sin egen fornemmelse af, hvordan at man udfører den her bevægelse. Det er altså i mindre grad en ideal tilstand eller en ideal bevægelse, som der prøves at efterligne. Og som jeg her eksemplificerer med yogalæreren, så er det i højere grad, at mesterlæreren viser, hvordan man skal gøre det, og kommunikerer umiddelbart ikke ellers med, hvordan man skal gøre det, men viser bare, hvordan bevægelsen udføres. Hvis man så får en af de 2 her, så får man forhåbentlig det, der kaldes refleksion i praksis. Det vil sige, at eleven både prøver at danne sig nogle erfaringer, nogle kropslige erfaringer med, hvordan at man kan udføre bevægelsen, samtidig med, at eleven kan sprogliggøre og aktivt tænke over, hvordan at man skal udføre
bevægelsen bedst muligt. For eksempel, at han er bevidst om, at trekanten skal dannes, samtidig med, at han selv kan tilpasse, hvordan hænder og hoved de skal stå i forhold til hinanden, så den bedst mulige udførsel den sker. Her har vi så også lavet et undervisningsforløb, og jeg vil kun lige kort fortælle om, hvordan vi har tænkt os at implementere de her forskellige principper. Det kommer til at være det samme fra alle tre øvelser, frø, modstand og håndstand. Man kan så sige, at den måde, vi vil prøve at implementere mesterlæreprincippet på, det er, at vi vil starte ud med bare at vise, det her, det er det, som der er øvelsen. Altså bare lave en modstand og fortælle, det er det, I skal prøve at lave nu. Herefter så skal eleven så prøve selv at se, om de kan mestre den her bevægelse, og de skal gøre sig nogle erfaringer på egen hånd. Læreren forklarer altså ikke, hvordan disciplinerne skal udføres, men viser dem, hvordan de skal udføres. Senere i forløbet vil vi så tage en mere skolastisk tilgang, hvor vi vil tage udgangspunkt i 3 forskellige centrale fokuspunkter til hver øvelse. Og det samme vil vi så gøre, når at eleverne skal lære at modtage og kommunikere omkring modtagningen, når nu at de øver sammen. Den sidste del, refleksion i praksis. Som sagt vil vi også tage udgangspunkt i refleksion i praksis og coaching. Her der skal læreren så stille spørgsmål til begge elever, når nu at de øver sig på de forskellige øvelser. Spørgsmålet skal så gå på og aktivere deres refleksion, når de prøver at udføre bevægelsen. Her kan man så altså tage udgangspunkt i og spørge for eksempel, hvordan gør du, når nu at eksempelvis hovedstanden den fungerer? Eller hvis nu at det ikke fungerer, hvad kan du måske prøve at ændre? Der kan de 2 elever så samarbejde på den måde, at enten så viser klassekammerat, hvordan man kan gøre noget anderledes, og fortælle, hvad det er, at han gør, når nu at han så gør de forskellige ting. Eller man kan gå til den skolastiske læring og så sige, kan du huske, at læreren fortalte, at der var de her 3 centrale fokuspunkter, vi skulle tænke på, når vi havde øvelsen. Derudover, for at støtte elevernes refleksion og læring, så vil vi anvende videokamera eller elevernes telefon, sådan så at makkeren kan stå og optage sin klassekammerat, og dermed kan klassekammeraten, når han har gjort sådan nogle forsøg med de 3 forskellige øvelser, se, hvad han gør forkert, eller i hvert fald snakke med sin klassekammerat eller læreren om, hvad kan man måske prøve at gøre anderledes, og derefter prøve igen. Videoerne de kommer også til at være et led i evaluering, men det ved jeg kendt, man kan fortælle meget mere om. Spørgsmål C. Evalueringsformer. Der bliver under øvelserne evalueret løbende ved hjælp af videooptagelserne. For at kunne forbedre præcisionerne i øvelsen, kan det være nyttigt at dokumentere præcisionerne i form af video, da det er praktisk at kunne reflektere over egen handling ved at se sig selv. Der bliver hermed lavet en løbende form for evaluering, så eleverne hele tiden har mulighed for at forbedre sig, men udvalgte videooptagelser bliver samtidig gemt og lagt i en elektronisk portfolio, så eleverne fremover har eksempler på deres præstationer. Eleverne udvælger hermed en øvelse, som kan være en frø, hovedstand eller håndstand, og finder her et udviklings- og et mestringsklip. I forhold til en eventuel perspektivering. Hovedfokus i vores opgave ligger i bevægelse. Man vil kunne rette undervisningen mere mod gennemlæring, hvis man tilrettelægger øvelserne, så de vil få et mere socialt præg. Ved at lave øvelserne, som indeholder selv- og medbestemmelse, samarbejde og kommunikation mellem eleverne, vil vi kunne skifte vores fokus til gennemlæring. Man vil for eksempel kunne give eleverne mulighed for at lave akrobatiske øvelser, hvor underviseren for eksempel bestemmer formen, men hvor eleverne bestemmer indholdet. Det vil sige lukket form og åbent indhold. Spørgsmål D. Boldspil. Gennem alle øvelser under boldspil bruges videoportfølje som evalueringsform. I de sekvenser, som omhandler boldspil, er det mesterlærer, som bliver benyttet som læringsproces.
Læringsmålet for personen til venstre er at kunne tæmme bolden med indersiden og aflevere den tilbage ligeledes med indersiden, blot med modsatte ben. Da personen til højre viser den korrekte udførelse af øvelsen, uden at forklare noget, er der som nævnt tidligere tale om mesterlære. Sekvensen viser en udvikling hos personen til venstre, som går fra ukontrolleret boldomgang til kontrolleret udførelse af øvelsen. Læringsmålet for personen til højre er at kunne tæmme bolden med låret og aflevere bolden tilbage med indersiden i samme bevægelse. Udviklingen ses hos personen til højre ved, at han ved klippets start ikke kan udføre øvelsen korrekt. Efter et par forsøg udføres denne dog korrekt og kontrolleret. Læringsmålet for personen til højre er at kunne tæmme bolden med brystet, låret og aflevere den tilbage i samme bevægelse. I dette klip er det svært at få øje på udviklingen, da personen til højre allerede fra start viser en god boldkontrol, samt at kunne udføre øvelsen korrekt. Derfor kunne det være relevant for personen til højre at prøve at udføre den sidste øvelse, som vi viser om lidt, for at udfordre sig selv mest muligt. Læringsmålet for personen til højre er at kunne tæmme bolden med hovedet, så bryst dernæst lår, for til slut at kunne spille bolden tilbage i samme bevægelse. I starten af dette klip er det tydeligt at se, at personen har svært ved at styre bolden, men til slut i klippet ses det, at han har bedre kontrol over øvelsen. Altså ses en positiv udvikling med henblik på at udføre øvelsen korrekt. Spørgsmål D. Redskabsgymnastik. I gymnastikdelen har vi valgt, at øvelserne kun bliver udført 2 gange. Et klip fra begyndelsen og et klip, hvor personerne har fået lov til at øve sig. Dette har vi gjort for at vise progressionen hos den enkelte. Første klip for hver person er udført efter mesterlæreprincippet, mens klip 2 er udført via det skolastiske princip. Gennemgående for klip nummer 2 er, at øvelserne er blevet forklaret, altså ved det skolastiske princip. Derved bliver øvelserne udført mere korrekt og mere kontrolleret. Ligesom under boldspil benytter vi os af videoportfølje som evalueringsform. Klip 1. Rulle. Klip 2. Rulle. Klip 1. Håndstand rulle. Klip 2. Håndstand rulle. Klip 1. Overslag. Klip 2. Overslag. Klip 1. Salto. Klip 2. Salto.